ud af... Og jeg ved godt, det går meget hurtigt. Det ville være ærgerligt, hvis den der så meget rodet ud på filmen. Ja, det er ikke her. Og jo. What? Oh. Sara har fundet det rigtigt. Ja, det har hun nu. Okay. Fuck, jeg har bare fundet noget. Hvordan står I lige med jeres fødder her? Jeg var ikke ud bare med her. Det kan jeg sige. Versus, de er ikke halalvenlige. Lavet til Jacob. Ja, i de der japanske blader i det der badge og... Okay, er vi stadig på samme hastighed, eller? Jeg